Jeg har hørt en sort ko synge om, at du også rigtig gerne vil skyde ham der Sadness. Måske. En sort ko synge om... Ja, det er jo ikke en fugl. En sort fugl. Er det bare fordi, at den er undervægtig, du kalder den sort? Det er crazy at sige. Jeg tror da ikke, den sorte ko er undervægtig. Så det er ikke crazy at sige til gengæld. Men ja, det tror jeg bare ikke. Det er Eller bare var det min- sidste game? Det er bare min umiddelbare tanke, at han ikke er undervægtig. Skriv lige, vi ses, Kasper. Let's show them who we are. Nu bliver der altså ingen ubådstur til dig. Ingen ubåd. Hvad fuck fabler knægten om? Vi har en, der hedder Madsen til... Åh. Ej, du skal